piger ser ud til at køre skolen lidt mere til Danmark, fordi børnene laver overarbejde. Det er ikke særlig godt. Klokken er 15:40, og nogle af børnene sidder stadig ved computerne. De fik fri, da klokken den var 12:30, og det er ikke særlig godt. Jeg skulle kigge på det, fordi det er ikke sundt for øjnene. Det er herinde i selve af, at overarbejdet foregår. Kan du zoome lidt ind på det, Alex? Ja, kom ind. Ja, hallo, det er på skolegruppen. Vi vil gerne stille på spørgsmål. Hvorfor er det, at du laver overarbejde? Ja, der er så tydeligvis intet svar. Nu skal jeg vi kan prøve igen. Hvorfor er det, du laver overarbejde? Tydeligvis intet svar. Vi prøver igen. Alex, kan du stille det her? Hvorfor er det, du laver overarbejde? Vi prøver så igen lidt skarpere. Hvorfor er det, du laver overarbejde? Ja, der er tydeligvis intet svar. Vi skal zoome lidt ind. Ja, lige hallo. Tak for kaffen. Og det har han så brugt altid på. Får du med, Alex? Ja. 3 sider fyldt med en stil. Tilbage til studiet. Fik du det?